Godmorgen, det er lige næste dag, så faktisk i stedet for at det bare bliver 2 dage, så bliver det faktisk hele 3 dage. Det er fredag i dag, det er den 2. september, og klokken den er sådan 20:10. Jeg har været op siden klokken 8:30, allerede lidt i 9. Har ikke været i bad endnu, men sidder bare lidt og laver nogle praktiske ting her på computeren med at sende nogle ansøgninger og udfylde nogle blanketter og besvare en besked og en mail, og ja, så skal jeg lige have ordnet lidt andre ting i forhold til sådan at få vasket noget tøj, fordi at i morgen der tager jeg sommerhus sammen med Stæv og hans familie, så det bliver rigtig hyggeligt. Vi skal være afsted i en hel uge for at fejre hans fars fødselsdag, så det har vi også sagt her i videoen, eller det sagde Stæv og jeg i går. Og så tror jeg lidt, at jeg skal ses med Gis, min veninde, lige skal i skole først, og så måske skal vi ses til noget frokost. Det er ikke lige helt sikkert, men jeg har lige spurgt hende, så nu venter jeg egentlig bare på svar, om vi skulle det. Jeg håber lidt, fordi så kommer jeg også lidt ud i dag, men jeg tænker i hvert fald, at uanset om hun kan eller ej, så tager jeg ud og får noget frisk luft. Nu vil jeg lige ordne de praktiske ting, og så vil jeg gå i bad, og så tænker jeg lige i mellemtiden, at jeg sætter jer i en oplader, fordi I blinker derude af, så det er nok en god idé. Så ja, det bliver lidt en kort fredag, fordi der kommer ikke til at ske så forfærdeligt meget, men jeg tænker bare lige at filme noget af det, der sådan er højdepunkterne, eller sådan det, jeg lige har lyst til i dag. Og ellers, ja, så har vi en hel video, som er 3 dage lang. Så det er perfekt og dejligt. Nu har jeg været i bad, og nu vil jeg trille til Frederiksberg, hvor jeg skal mødes med Gis. I bad, der ridsede jeg mig lige på halsen, så det var da dejligt. Ude foran hendes skole, og så tænker vi bare, at vi vil tulle lidt rundt. Det er sådan lige det, planen den er. Så lad os komme til Frederiksberg. Så er der bajser. Så er der bajser. Tag bare det første og det bedste ved gaden, ikke? Cheers. Ting, ting. Den er så god. Er det ikke rigtigt? Jo. Hot her, hva'? Ja, der er fandme varmt. Prøv lige at se min nye sneaks, by the way. De var jo fede. Ja. New Balance. De har købt i JD Sport, hvis de skal sælges til nogen. Så hvis der er nogen, der gerne vil have fat i dem, så er det JD Sport. Men der er udsolgt i 38,5. Jeg har hentet Gis ude på Frederiksberg ved hendes skole, og nu er vi lige taget ind til Indre By for at spise noget frokost sammen, og vi har egentlig bare bestilt noget bagel, og så har vi været nede i Netto og købt nogle øl og noget andet at drikke. Så nu er vi lige siddet her og spise lidt lækkert. Ja. Du er allerede gået i gang. Guld i håret derovre. I skal lige have en... Gis, hun har været helt mørkhåret, og hendes hår, det er en proces, så hun skal have farvet lyshåret. Hun lyst, og så med nogle striber i. Og det ser sådan her ud. Det er totalt gult, men nu her på tirsdag, der går lige weekenden, og så på tirsdag, så der skal du have farvet det sidste. Og så forhåbentlig er det ikke gul længere. Så jeg vil bare lige sige en ting, at hvis der er nogen af jer, der skal have farvet jeres hår fra mørkt til lyst, så gør det ikke. Ikke Gis? Kæmpe proces, siger jeg bare. Don't do it. Men lige nu tuller vi bare rundt og leder efter en toilettaske, som forhåbentlig kan blive gennemsigtig til mig, fordi jeg godt kunne tænke mig en gennemsigtig toilettaske, fordi jeg skal i sommerhus i morgen, i stedet for at bruge min gamle, fordi der ikke er så forfærdeligt meget plads. Så det leder vi efter her i magasin. Vi har været i Ilum, der kunne ikke finde nogen, så nu prøver vi i magasin, og ellers, hvis vi ikke finder det her, så sætter vi os bare ned til Gamle Strand, og så sidder vi bare der. Prøv lige svare. Det er godt. Prøv lige svare mig på, om de går ud af sådan her. Vi har lige været inde i Rains, og jeg har købt den her, som er sådan en lille pung-agtig, og så har jeg købt en toilettaske her, som I lige helt kan se. Så nu er det kagetid, så nu går vi ned til Gamle Strand. Er det en god kage? Du skal ikke filme, når jeg sidder og spiser kage. Vi må ikke afsløre os selv. Undskyld, skatter. Ligesom jo, men det er ikke mit gule hår. Men så mig og mine katter, som er med i dag. Jo, lad os gøre det med babserne. Babserne. Babseladerne. Du er sjov. Hvad er det her for en pinde? Det var en, jeg købte i New York. Og en tandstik. Of course, du har en tandstik. Prøv hvor mange fucking bakterier der er på den der. Hvorfor er det på mere? Hvorfor er det begge to på? Gider du give mig det på? Fuck, den er nice. Jeg kan ikke passe den. Det er min morfars ring. Ej. Så, ny punkt. God, så hvis det regner, så har jeg den. Kom lige med din fucking AirPods. Jeg må godt lige prøve at synkronisere med min telefon, ikke? Jeg ved ikke, hvad fanden der foregår, men hun prøver mine AirPods. Og så nu, der skal hun løbe frem og tilbage, fordi hun lige skal se, om de hopper ud af øret på hende. Du rører sgu ikke ud. De rører ikke ud af øret på dig. Nej, de skal nok blive der. Ah.
Har du meget tøj på? Eller har jeg lidt tøj på? Jeg har bare det her på. Har du lånet nogle solbriller? Nej. Skal du ikke have Alien på? Jeg har haft den på i dag. Har du set mit billede? Nej. Hun gider sikkert ikke at like det, du gør ikke. Men jeg er glad for, at du bruger brillerne, når jeg ikke er med. Godt så. Sandheden skal man høre fra. Hvad har du fulde mænd? Det er så meget her. Ja. Altså barn eller fuld mand? Ja, barnet. Nej, jeg driller skatter. Jeg har jo også lyst til at tage skjorte på, så hvis du har taget skjorte på. Men hvad for en skjorte? Mit hår sidder bare helvede til. Jeg ligner en gås. Jeg vil bare godt lige se dig i en hørskjort. Det er cremet bukser. Jeg skal creme dig i bukser. Jeg vidste ikke, du var så.